En cirkelring består af området mellem en indre cirkel og en ydre cirkel. De har samme centrum med forskellige radius. Lille radius kaldes typisk for lille r, og store radius kaldes typisk for store r. Her er et eksempel på, hvordan du kan regne arealet af en cirkelring. Du har store radius, som er 20, og lille radius, som er 10. For at finde arealet skal du tage arealet af den store cirkel og minus arealet af den lille cirkel. For at finde arealet af den store cirkel skal du tage pi gange 20 i anden, og så skal du så minus det med den lille cirkel, hvor du regner det ud ved at bruge pi gange 10 i anden. Resultatet er så 942,48. God aften, mit navn er Zlatan Ibrahimovic, og jeg skal fortælle jer om tingene i en cirkel. Jeg vil lige starte med at tegne en cirkel for jer her, og angive centrum. Centrum er også kendt som cirklens midterpunkt. Ja, vi kan starte med at fortælle om radiusen. Radiusen i denne cirkel findes vi ved at tegne en ret linje fra centrum og ud til periferien. Dette er radius. Vi tegner lige en radius mere, så vi kan angive vores centervinkel, som vi finder her. Og i centervinkelen finder vi et cirkeludsnit, som falder i her, som er dens areal. Ja. Efter cirkeludsnittet kan vi fortælle om cirkelafsnittet. Cirkelafsnittet er dette afsnit, som jeg markerer her, som kan bruges til at måle mange forskellige arealer. Tangens. Tangens er en ret linje, som går ned og rører cirklen her, som man bruger til at afgrænse cirklen med. Ja. Diameter. Diameter er en lige streg, som går igennem centrum. Ja. En centraltrekant. En centraltrekant er en lige retlinjet linje, som udskyder sig ud til periferien og deler sig i en korte over til den anden periferie og går tilbage til centrum igen. Så her har vi en centraltrekant. En korte. Korten er den, vi har heroppe. Ja, det er et linjestykke mellem to punkter på periferien og en diameter. Den kan også beskrives som en korte, der går igennem centrum. Men jeg har valgt at så lave den som denne. Ja. Det var det. En cirkel, det er alt det, der er inde i den. Formen for at regne det ud, det er radius i anden gange pi. Så vil jeg fortælle en historie om en gang, hvor jeg var fødselsdag, og vi havde en lagkage. Den delte vi ind i 8 stykker, fordi vi var 8 personer. Men så ringede Jonas med hele og sagde, at han også kom. Så delte vi stykke nummer 4 i 2 lige store stykker. Lagkagen, den skulle vi have med videre, så vi lagde det i en kasse. Lagkagestykkerne i en kasse. Vi har 4A og 4B herude, og 1, 2, 3 og 6, 7, 8. Omkredsen, det er yderstykkerne af kagen her. Og der har vi halvdelen af omkredsen her, og den anden halvdel der. Så vi tager lige sådan der, det er halv. Og så har vi det stykke her, det er radiusen, fordi det er en af stykkerne, som er skåret ned midt i. Og det er radius. Så vi har formlen for at udregne arealet af sådan en lagkage der. Det er radius gange en halv omkreds. For at sige en halv gange omkreds, så har jeg bare sat udtrykket for udregning af omkreds ind i stedet for O. Så er en radius gange en halv gange den måde, man udregner omkreds på.
hvis man laver den formel om, så får man r gange r gange pi. Her er altså bare gange 1 i parentesen. Og r gange r, det er lige med r i anden. Og så får man altså r i anden gange pi. Og det er formen for en areal ud af en cirkel, og så er udtrykket bevist. Så skal vi udregne cirkeludsnittet. Som I kan se her, er der indtegnet et cirkeludsnit i en cirkel. Det her er radius, og det her er buelængden. Og som I kan se, er der også indtegnet en vinkel. For at udregne arealet af cirkeludsnittet, bruger man følgende formel. Pi gange radius i anden gange vinklen divideret med 360. For at udregne buelængden heroppe, bruger man den her formel. Radius gange vinklen gange pi divideret med 180. Så er vi kommet til cirkelafsnit. Som du kan se her, er der tegnet en cirkel, hvor der er indtegnet et cirkelafsnit. Her ses buelængden, det her er korden, og her er radiusen, og så er der selvfølgelig en vinkel her. For at udregne arealet af cirkelafsnittet, bruger man følgende formel. En halv gange radius i anden gange parentes vinklen her minus sinus parentes vinklen og luk parentes. For at udregne buelængden bruger man den her formel. Radius gange vinklen, og det er også den her vinkel. For at udregne omkredsen af cirkelafsnittet bruger man den her formel. Radius gange vinklen, den her vinkel, plus 2 gange radius gange sinus i parentes vinklen divideret med 2 og luk parentes. Og til sidst for at udregne korden, den her, bruger man den her formel. 2 gange radius gange sinus og igen i parentes vinklen divideret med 2. Pi er forholdet mellem omkredsen og diameteren. Og det vil sige, hvis vi har en x længde på diameteren, vil den altid, for eksempel hvis diameteren er 1, vil omkredsen være cirka 3,14.